Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille et nyt spil. Jeg har ikke prøvet det selv endnu. Så det er også første gang jeg prøver det. Det hedder Cure Fever. Det kan godt være jeg siger det forkert, men det er lige meget. Cure Fever eller Fever, jeg ved det ikke. Det går ud på at man er sådan en streg, og så så må man ikke gå ind i de andre strege. Og så I får i hvert fald at se. Først så skal vi lige vælge en farve, og vi tager bare pink her. Så venstre og højre. Og vi skal bevæge os. Så trykker vi bare yes, play. Og vi var pink, så I kan se os deroppe. Og så må vi ikke, der kommer nogle huller nogle gange, men vi må ikke gå ind i andre streger. Oh no. Hvem gjorde os lige tyk der, hva'? Så, der er meget plads. Kan vi ikke lukke ham der af? Ham lukker vi lige af. No, nu lukker jeg mig selv af. Fuck. Helvede, Janne. Yes, jeg vandt. Vi vandt. Sådan. Det var godt, vi gjorde det der. Vi fører. Pinkerne fører. Vi lukker ham der af. Så, nu driver vi ham. Nej, hvordan kom I igennem der? Sådan. Godt. Kan vi tage den der? Hvad gør den? Nej, den... Nej, okay. Vi vandt ikke den her rundt. Det ved jeg faktisk ikke, hvem vi gjorde, men måske den røde, den død var sådan, han startede oven i ham der. Okay, ham er en god dræbe. Jo, det kan vi. Det kan vi virkelig meget. Sådan. Det var lige også, der lukkede af for den grå. Så nu har vi nærmest et territorium herinde, hvor vi bare kan køre rundt, indtil de andre de kan mere plads. Nej, jeg kiggede lige væk. Nej, okay, så røg jeg på en plads. Det er lige meget. Jeg kan faktisk godt lide, jeg rykker lige facecam her. Den pausede jeg det. Sådan. Nej, nu fik jeg noget virkelig dårligt. En virkelig dårlig start. Kan jeg ikke komme igennem derovre? Jeg tænker, jeg kan. Der. Nej! Eller vandt jeg? Ja, jeg tror faktisk, jeg vandt. Jeg ved det ikke. Okay, hvad kan den der gøre? Hvad gør den? Nå, var det mig det der? Jeg blinker, min guldbrik blinker. Hvor gør den det? Okay, hvad sker der? Hvad gør det? Gør det? Nej. Det står bare blinker på. Det står bare blinker. Hvad i alverden sker der? Pinky. Prøv at se, nu går vi efter ham den grå. Kan I se den grå? Han skal... Nu nakker vi den grå. Nu nakker vi ham. Sådan. Øj. Nå, nu tror jeg ved, hvad den der vindue-ting kan. Det er, hvis man kører ind i muren, så kan man komme ud over på den anden side. Men nu er det ved at være smalt. Nej. Okay. Vi fører stadig. Pink har 22 point. Vi går op. Skal vi tage ham den tyrkise? What? Han var dårlig.
Vi kan smutte ned her, og smutte i... Nej! Okay. Hvad skete der? What, det går hurtigt. What? Okay, den røde eller den orange vand, det vil sige, at vi stadig ligger på første. Oh my god, nej. Okay, lov. Nej, ham der røde, han vil dræbe os. Det er ikke så godt, det er ikke så godt. Ui, ja, vi ses. Og så nu kommer vi. Okay, jeg kunne ikke se. Jeg tror, jeg går ned i hjørnet. Jeg håber, det var godt med jer, men jeg går lige ned i hjørnet. Sådan. Nej, hvad sker der? Nej, hvad? Den gad ikke at høre, hvad det var. Eller, den gjorde ikke, hvad det var, jeg havde den til. Sådan, nu gør den det. Vi skal bare vinde. Det gælder om at få 30 point. Og vi har 28. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis. Så kan jeg ikke huske mere. Oh my, nej! Vi mangler 1 point. Vi skal bare have 1 point, så er vi vundet. Kom. Vi skal bare have 1 point, så er vi vundet. Det lyder ikke særlig svært. Hvad kan den der gøre? Den kan vi prøve at se. Det tror jeg faktisk ikke. Eller jo, jeg kan bare gå ned der. Det vasker det helt rent. Så er det smart. Så kører jeg ned imellem her. Ham der han lukker af. Han lavede et hul. Ellers havde ham der den turkise dræbt mig. Men så lavede han et hul. Kan vi køre ind i den grønne her? No way. Det var tæt på det der. Og vi har 31. Vi har 31 point. Okay, jeg synes godt, det er. Nej. Har vi ikke vundet? Nå, det kan ikke om at få 30 point. Hvornår slutter det her spil så? Hvornår slutter det? Er det 40? Nå, det er 50. Jeg tror, der står goal 50. Jeg tror, de mener med, at det gælder først når 50. I really don't know. 5, 6, 4. Hvad kan det så gøre? Det gør sådan, at de hakker. Det går hurtigt. Yes, vi vandt. Det gik hurtigt. Det går hurtigere. Altså, jo længere man kommer, tror jeg. Jeg ved det ikke, om det ligner sådan. Nu. Yes, jeg gør sådan, så de bytter om på det hele. Når de trykker højre, så går de til venstre. Det tror jeg vil. Nej. Hvad skete der? Jeg hakkede. Eller, jeg hakkede ikke, men... Okay, hvad sker den der? Hvad kan den der gøre? Lad os prøve den. Den der grønne oppe i venstre hjørne. Kan den gøre sådan, så når jeg kommer... Okay, nu sætter vi. Ja, så kommer jeg ned i den anden ende. Det er sjovt. Det er sjovt faktisk. Blinke. Hvor det er irriterende. Hvordan kommer man ud der? Jeg kunne have dræbt nogen så meget nemt. Okay. Hvis jeg var kommet der, så havde jeg faktisk... Tænk. Jeg har 44 point, 45 point, og andenpladsen er 38, så det tegner ret godt. Og det er vores første gang, vi spiller spillet. Jeg ved ikke, hvad det der kan. Er det sådan, så de hakker? Altså, eller... det er sjovt, tror jeg. Ja, tak. Og der, så kan vi lige gå ind her. Bupti, så kommer vi ned i den anden ende. Det er meget fedt. Det går langsomt.
Single. Okay, jeg ved, hvad vi skal gøre nu. Så går vi op her. Så går vi til siden. Ej, jeg kunne ikke komme igennem. Jeg kunne ikke komme igennem. Så tyk synes jeg heller ikke, denne streg var. Hvorhen er vi? Nej, jeg vidste ikke, hvor vi var. Nej, nu begynder det jo at blive spændende. Den her, den skulle bare lukket. Okay, så er jeg tilbage. Der var lige noget i baggrunden. Der var en, der kom hjem. Okay, kom, vi går op her. Vi var tæt på at blive ramt egentlig. Nu laver vi et territorium, og så har vi vundet den her. Har vi ikke? Vi har 49. Hvis vi dræber ham her også. Nej, rip. Nej, vi mangler 1 point. Kom, dræb ham der. Ja tak, jeg tror vi har vundet nu, ellers så ved jeg ikke, hvornår det her spil det slutter. Men jeg ved ikke, om det er online, eller om det ikke er online. For jeg tror, det kommer, vi spille online. Single. Jeg tror, vi har vundet. Der står mål 50. Det må da være ret lovende. What? Vi går hurtigt. What? Vi vandt. Okay, vi vandt. Så vi... Ja. Det er vel det, tænker jeg. Så jeg vil bare sige tak, fordi du gad at se den her video. Hvis du ikke har allerede subscribet, så vil jeg være glad, hvis du gør det. Og del, kommenter, like, og jeg ved ikke, om jeg har sagt det lige meget. Hej hej.